Hej, jeg hedder Tina, og jeg er flexjobber. Arbejder 15 timer i ugen, 100% effektivt, når jeg er på job. Så ja, jeg er her for at fortælle bare en lille smule om mig. For det første kan jeg jo sige, at jeg rekrutterer. Jeg er faktisk pivgod til at rekruttere, og har rekrutteret rigtig, rigtig meget igennem mit liv. Funktionærer, ledere, spidskompetence inden for teknisk rekruttering, marinefolk, offshore-branchen også. Så kan jeg noget med noget karriererådgivning. Jeg fascineres, jeg er dybt motiveret af at arbejde med mennesker. Flytte mennesker fra A til Z. Kigge ind i kompetencer, talenter, skjulte talenter. Motivationsfaktorer, hvor er de i flow? Hvad vil de? Hvad drømmer de om? Hvad er muligt? Og så videre, og så videre. Et job, der giver mening i den grad. Outplacement-delen. Med det hele taget, så tænker jeg, at jeg kan noget med mennesker. Jeg arbejder gerne med borgere, tager dem i hånden, støtter, vejleder, hjælper i forhold til at kigge ind i et praktikforløb, et vikariat, fast stilling, hvad man nu kan støtte med her, for at hjælpe dem videre i livet. Og så er jeg jo faktisk en ret hæderlig, hvis jeg selv skal sige det, stresscoach. Jeg har lavet rigtig mange stresscoachings i mit tidligere job faktisk hos Bureau Veritas. Vidunderligt at arbejde med mennesker på den måde også. Så jeg vil jo rigtig gerne i et meningsfuldt job igen, og mener, jeg har mega meget at byde på faktisk. Så det var lidt om mig. Og nu måske lidt om jer. Hvad skal der til, for I vil se mig til samtale? Hvad skal der til, for at I vælger at ansætte en flexjobber på 15 timer? Ordet flexjobber er jo bare et ord. Altså, jeg er jo bare mig, som arbejder på 15 timer frem for 37 eller 60, som jeg gjorde i gamle dage, inden jeg blev syg. Hvad skal der til? Hvad forhindrer jeg? Hvis der er noget, der forhindrer. Jeg er i hvert fald mega nysgerrig på jer, og håber, jeg kunne passe ind i jeres organisation, jeres organisationskultur og jeres værdier. Og jeg er selvfølgelig også nysgerrig på dig, hvis du sidder der som en potentielle kommende leder. Tak for nu. Jeg håber, vi ses meget, meget snart. Ha' det rigtig godt. Hej hej herfra.